Her er Beth. Hun er 74 år og har mistet 90% af sit syn. Beth har brug for rådgivning om hjælpemidler, så hun kan leve et aktivt liv med et synshandicap. Det er kommunen, der giver støtten. Men det kræver faglig viden om synshandicap at sikre den rette hjælp til Beth. Og ikke alle ældre med synshandicap får den hjælp i dag. Det er et politisk valg. Faglig viden om livet med synshandicap sikrer Beth et aktivt seniorliv som andre ældre. Dansk Blindesamfund kæmper for en handicapreform.